er et episk latinsk nationalpos af Vergil i det første århundrede før Kristi fødsel, mellem 29 før Kristus og 19 før Kristus. Det er en fortælling om den trojanske helt Æneas. Æneiden er som Homers Iliaden og Odysseen skrevet i hexameter. På sit dødsleje bad Vergil om at få Æneiden destrueret, da han mente den var ufærdig, men kejser Augustus nægtede og lod det publicere efter Vergils død. Anden og tredje sang fortæller Æneas om Trojas fald. Han begynder med den trojanske hest og gudernes angreb på Laokion. Tror I fjenden bare er smuttet? Hvorfor skulle det give jer en gave? Er det sådan, I husker ham der Odysseus? Han er jo sygt nederen. 100 på, at de lumske grækere gemmer sig inde i hesten. Bare vent, snart smadrer den hele byen vores cribs. Odysseus er en lummerfætter. Jeg ved, der gemmer sig mere bag. Slap nu af, Laokoon. De er sikkert kede af den skade, de har gjort på byen allerede. Og de er bange for, at vi gør noget gengæld. Lad os nu gå ind og drikke nogle bajer og nyde nogle damer. Laokion og mændene går ind i byen og begynder festligheder. Hesten bliver på stranden. Gutter, se et tegn for guderne. Det ser sgu ikke for godt ud. Der er far på færde. Nej, se derude. Hvad er det? Det kommer glidende derude. Det er på vej herind. Se det røde. Hvad er det? Det ser sgu ikke for godt ud. Shit, der kommer en slange. Se den satan. Dens øjne skyder ild. Og hør den væsende lyd. Den kommer mod dig, Laokoon. Løb! Ikke mine sønner. Hvad gør du dog, dit dumme kræ? Drenge, hjælp mig. Den hugger i mine børn. Laokion prøver at angribe slangen med en kniv, men bliver nu selv fanget i slangernes greb. For helvede. Den kvæler mig. Hjælp! Den bider. Au! Gutter, slangen har dræbt dem alle. For helvede, og nu glider den mod havet. Shit, mand, vi må hellere hente den hest. Mændene henter træhesten. Idioter. Bare vent til de sover, så går vi til angreb. Tak for hjælpen, Athene.